Jeg er også nede ved vejen nu her. Jeg tror han rendte ud af den vej vi er på nu. Ja, det tror jeg. Jeg lægger mig op på bakken øst for. Jeg Han skyder. Jeg er død. Jeg er død. Fuck, der bliver skudt. Hold da kæft. Jeg ser ham. Hvor er han? Han løber hen til den barak, hvor vi var. Han er faktisk hen ved muren, tror jeg. Jeg sad hen ved indgangen. Der ved det østlige. Hvor render han hen til jeres, den i Og han lootet? løber op til der hvor vi lige har været. Okay, super. Den vej I løb over, den indgang der er ned til basen, der sad jeg ved. Der skød han mig. Okay, stod han lige ved dig, for han var fandme Nej, tæt nej. på mig. Det var sniperskud, det kom langt. Shit, han er lige her. Skyd ham. Jeg ligger ved en bus. Hvad så? Sig noget. Han prøver at dræbe ham. Han løbet derover ved dig. Hvor fanden er det? Han er ved vejen. Jeg tør klokke på ham. Løber han op ad vejen? Jeg ved ikke, hvor han er, Jesper. Han er hen ved busken eller et eller andet, den stil. Ja, han ligger her. Er han død? Ja, han er død nu. Fedt. Klik. Jeg kommer hen mod, hvor jeg tror du er. Jeg ser det dig. er vigtigt, tror jeg. Jeg ser dig. Der er lige en zombie her. Nej, det er vigtigt, det her. Står du bag et træ? Nej, jeg står ikke. Jeg står ved et træ. Skød du? Ja. Der er beskudt. Shit, mand. Det er ham, der skyder mig. Jeg vil ramme. Jeg er død. Jeg er unconscious. Okay. Læg dig. Han er ude ved vejen. Jeg skal bare lige høre dig om noget. Stod du skød mit liv? Ja. Jeg tror fandme, det var ham. Nice. Det tror jeg. Du er i orden. Jeg Så ser... godt jeg ikke. Så godt jeg ikke var en konstant. Jesper, ser du ham overhovedet ikke? Han er ude ved vejen. Ser du ham nu? Ja, jeg er død. Jeg ved, hvor du er. Jeg ser en, der ligger og er død. Men jeg kan ikke se ham. Jeg kravler hen mod. Der er lige sådan en dum bak. For helvede, vi nåede lige at spawn, så dør vi igen. Har du ramt ham? Ja, han er ramt. Men han dræbte mig. Nå, nu er jeg... Er du død? Ja, jeg er død. Det sagde jeg også. Du sagde bare, du var en konstant. Men jeg sagde også, at jeg var død. Okay. Vi siger. Jesper, du er nødt til at sådan at... Ja, men jeg kravler sgu da rundt, men for fanden, du siger ikke, hvor du er. Det er derfor, han Jeg altid ser en, der er overlever død her. det. Hvad farve task har han? Det synes jeg nu, jeg gjorde. Men, jeg synes, Jamen, jeg har ikke et rusher-våben. Jeg kan jo ikke rush, for fanden. Nej. Okay. Det er derfor, Helt Jesper stille altid nu. overlever. Derfor. Jeg ser 2, der ligger og er døde. Ja, det er også. Og en zombie. Han er på den modsatte side af vejen, der hvor du ser døde mennesker. Øst. Jeg ser døde på begge. Ja. Han er øst. Det var han i hvert fald, da jeg er død. Okay, jeg ser ham simpelthen ikke. En grøn t-shirt på. Ja, tak. Jeg ser ham simpelthen ikke. Ja. For helvede, mand. Jeg tror jeg logger for I. Kraftedeme er det også umuligt, når man ikke ved, hvor nogen af jer er. I render bare i øst og vest. Altså, men jeg har jo ingen mulighed for at følge jer. Jamen, jeg skulle jo følge ham der. Ja, men det er også super, du fik da ramt ham. Der ligger en her. Hvad farve task har han? Han har en Magnum chest holster, Glock
Var der- farve er hans jakke? Olive M65. Vi er ikke nogen Hvad af os, farve ikke? er hans jakke? Den er sådan grønagtig. Okay, så er det ham. Så er han død, åbenbart. Han er død, ja. Ja, så noget er der dræbt ham også. Hvad fanden? Hvem har Det er så... mig. Jeg har jo ramt ham 100 gange. Så I skudt hinanden? Var du Ja. unconscious?